Til at starte med sætter jeg min ligning, som hedder f af x, eller vores ligning, en halv gange x i anden minus 2 x plus 3. Dernæst, for at gøre det lettere, går vi op i handlinger. Gitter, linjegitter. Så er det meget lettere at tælle. Derefter går jeg så ind i dette felt, som hedder geometri, og så trykker jeg punkter og linjer. Så hernede, nummer 7, er der noget, der hedder tangentlinje. Det tilføjer så på vores punkt nummer 1, 2, 3. Perfekt. Punkt nummer 3. Til sidst går jeg så ind i handlinger, koordinater og ligninger, og trykker såmænd bare på min ligning. Hvad for en bus er det, man skal tage for at komme ned til Skodsborg station herfra? Trykker bare på min ligning. Så kan man så se, at i punkt 3 stiger linjen med 1,01x.